Grete Holmer Poulsen, 12. januar 1924 i København - 13. oktober 2004, var en dansk skuespillerinde. Hun debuterede som 15-årig i 1939 på Aarhus Teater og kom året efter til København, hvor hun blev optaget på Det Kongelige Teaters elevskole. Hun blev færdiguddannet i 1943 og har optrådt siden både i Oslo og på Folketeateret. Hun var fra 1960 på Odense Teater og var her med til at starte skuespillerskolen, som hun blev daglig leder af fra 1964. Hun blev i 1942 viet til skuespilleren Kai Wilton og i 1996 til skuespiller Benny Poulsen.